Jeg kan så... Det er lidt hårdt, for jeg kan ikke koblingen ind. Kom her, Bølle! Kør! Jeg væltede af! Åh, kæft, mand! Så er det, jeg skulle hoppe på, egentlig. Jeg gik i panik. Så sad jeg sådan der, så gled jeg bare af. Nå, hold op, de prøver igen. Kør. Ja, så må vi lige se, om vi kan komme i omdrejninger op. Jeg kan koble. Er den ikke oppe i nok omdrejninger? Nej. Ja, vi siger bare, Vi siger, vi kørte... Vi var bare inde i skoven. Hvad? Og så fordi den var gået i stykker, så blev vi nødt til at skubbe den. Ja, vi siger koblingen, eller vi siger, den var gået i stykker. Ja. Men han har jo sikkert set os køre ind på marken. Nå ja, her er du mildt Gud. Hvad gør vi? Vi kan ikke engang stikke af, for vi ikke nogen kobling. Altså... Vi bliver bare nødt til at gå ned og så sige, som det er, vi skulle... Hvad siger vi? Det finder vi.